mig, som der er Pelle. Vildes i egentlig kan godt være et folkesvingsvalg. Det var for noget. Okay. Et folkesvingsvalg, det er noget med, at de voksne, de skal bestemme, hvad for nogle andre voksne, som skal bestemme, og at de voksne, som skal bestemme, hvem er de andre voksne, som skal bestemme inde i folkedansetinget, som er der, hvor alle politikerne de bor. Og den, som får flest krydser, har vundet og bliver statsminister og må købe alle de underbukser, de vil, eller slet alle de sms'er, de har lyst til, og så må de komme med til Ronny Margrethes fødselsdag og få varm kakao med flødeskum. Og det er det, som der er et folkesvingsvalg. Men det hedder folkesvingsvalg, fordi det nogle gange svinger til det røde, nogle gange svinger det til det blå, og så kan det svinge alle politikerne helt ud af folkedansetinget. Men så er man på noget, som der hedder en spærregrænse, og det er nogen, som der hedder alternativt. De er på en spærregrænse, fordi de ikke vil spise kød, og de hellere vil cykle rundt på en ethjulet cykel med sølvpapir på hovedet. Og så er der også dem, som der kommer fra Dansk Folkedanserparti, men de er på spærregrænsen, fordi de har brugt al deres tid på at spærre grænsen til Danmark, så nu er de selv blevet til en spærregrænse. Og så er der også nogen, som der kommer fra Befri Grønne, og også dem, som der hedder Kristenkammeraterne. Men de er også på spærregrænsen, fordi alle mennesker tror, at de vil have en, som der hedder Morten. Han må ikke blive fri. Men altså, der er rød, og så er der blå. Ligesom MMM's. Men dem, som er røde, de er røde, fordi de er helt røde i hovederne af at bruge alle deres kræfter på at lave sådan en sommerlejr i Rwanda til min bedste ven Abdel. Men det behøver de faktisk ikke, fordi Abdel har med meget hellere bare til Legoland. Og dem, som der er blå, de er helt blå i hovederne af træthed, fordi de skal tjene en masse penge, så de kan købe en masse hjemmehjælpe uden tørklæde på til de gamle mennesker. Min far, han siger, hvordan var det lige, det var? At den røde fløj har kraftedme efterhånden lige så travlt med at fyre spionchefer, som de har med at ribbe almindelige mennesker for alt, hvad de ejer og har, og fylde deres bundløse og inkompetente hul af en offentlig sektor, som udelukkende består af et underbetalt sundhedspersonale med mavesår, misrygtede pensionister med overfyldte blæer og folkeskoler med mere ondt i sjælen end en suicidal digter med eyeliner i midt-80'erne. Det siger min far, der har selv hørt. Men så råber min mor tilbage til min far, at der er kraftedeme med mere piveri og klønt fra den blå lejr, end det er fra en sovesal på Herlufsholm med to fingre op i røven. Hvis ikke de borgerlige kan råbe op om mink og magtmisbrug, så er der cirka lige så meget substans og indhold i deres politik, som der er i tyndskid. De siger da alt om den blå fløj, at deres eneste håb er en liberal tiktoker, der kun lige akkurat har fået hår på dilleren, og så en rødhåret kriminel nordjyde, der ikke har mere politik på hylderne end Cola Zero til morgenmad og flere busafgange til og fra Røvballe Nederens forsamlingshus. Det siger min mor. Og så råber de bare videre til hinanden og har det, som der hedder en god politisk rabat. Men dem, som ikke er blå eller røde i hovederne, de er grønne i hovederne. Men det er fordi, de vil rigtig gerne være gode ved jorden og passe på dyrene. Men de spiser alt dyrenes mad, som de laver om til grønne frikadeller, der smager af græs. Og hvis man ikke er rød eller grøn eller blå, så er man lilla. Det er rigtig nok, fordi der er to inden i folkedansetinget, som der er lilla. Der er dem, som der hedder trafikale væsner, og så også en, som der hedder Lars med lykken.
Men det er fordi, Lars han har både været blå, men han har også været skægs med klister. Og nu er han med i noget, som der hedder apparaterne. Men det er kun fordi, han gerne vil være skægs med klister igen. Jeg synes, det er rigtig mærkeligt, at man kun kan være én farve i hovedet. Fordi jeg har rigtig, rigtig mange farver i hovedet. Fordi jeg er helt hvid i hovedet, når min mor og far de har glemt at købe fredagsnoller. Og jeg er helt rød i hovedet, når jeg ikke må blive længere op. Og så er jeg helt blå, når jeg har glemt at tage en hue på. Eller helt grøn, når Abdel han har fået en ny PlayStation, og jeg ikke har. Og så er jeg helt lille, når jeg har fået en ostepops forkert i halsen. Og så er jeg alle farver, når jeg har spist for mange pandekager hjemme ved min mormor. Men jeg glæder mig rigtig meget til, at jeg må sætte et kryds også. Fordi så sætter jeg bare et kryds ud over det hele. Et stort kryds. Og så tager jeg papiret med hjem og tegne på. Rigtig, rigtig god sæt krydsdag. Hej hej!